Som vi så på vores forrige film, har det hele ikke altid været optimalt på Hellerudshavnsskolen. Men en del har ændret sig. Vores gange er blevet renoveret, og vores toilet er blevet meget pænere. Og det hele er bare blevet godt. Kom. Lad os tage på en rundtur. Ja, vores undervisning, den er jo super, og vores lærere, de er fremragende. Ja, og de fleste klasser er i gang med at få udskiftet alle møblerne, og vi har også smartboard i de fleste klasser. Så det hele er sådan set bare meget bedre. Selvom der selvfølgelig er nogle steder, hvor vi godt kunne trænge til en lille kærlig hånd. Mange tak, fordi I så med.